Okay, hvad så alle sammen derude? Det her er endnu en gang den danske kartoffel, eller the Danish potato, som også betyder den danske kartoffel her på YouTube. Så hvad går jeg laver derude? Det er onsdag i dag, og jeg håber selvfølgelig, I har en rigtig, rigtig god dag indtil videre. Jeg uploader ikke om morgenen længere, fordi at der er de fleste i skole, og I har jo ikke tid til at se tingene, når I er i skole. Fordi når man er i skole, så skal man passe sin skole. Er det ikke det, jeres lærer siger til jer hele tiden? Eller, det ved jeg sgu ikke, om de gør. Det burde de da nok gøre, hvis at, jeg ved noget om det. Det sagde de i hvert fald til mig, dengang jeg gik i børnehaveklasse. What? I går da ikke i børnehaveklasse? What the flip? Okay, anyhow. Okay, anyhow, lad os komme i gang med det her. Vi er inde i den map, der hedder Doomrot Farms. Og I så nok i går, at jeg ligesom viste nogle nye mods. Men det har ikke noget med den her video at gøre. Fordi nu skal jeg ud og samle nogle A op. Så jeg hopper lige ud her. 1A, 2A, 3A, 4A, det var 4A, 5A, 6A, 7A, 8A, 9A, 10A, 11A, 12A, 13A, 14A, 15A, 16A, 17A, 18A, 19A, 20A, 21A, 22A. Så jeg har lige samlet 22A lige her. Oh my goodness. Det synes jeg faktisk, det er rimelig grineren. 22A har jeg nu. Jeg ved ikke, hvor mange jeg ligesom har på mig, men jeg har samlet en del her i løbet af årene. I løbet af dagene. Bagerne? What? Say what, man, nigga? Oh, what? Det må man heller ikke sige. Men lad os komme ned til marken hernede, som jeg er i gang med at høste på. Der har vi vores gamle Massey Ferguson 27'er. Det er en nemlig gammel tærskeværk, som kører hernede på marken. Snakker lidt Wellenborg-mål. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der ikke forstår det. Men jeg er fra Wensys, så jeg er ude nok igen. Ja, jeg kan godt lige snakke sådan her. Ja, det er vi inde om. Og det er vi inde. Så hvor tror du lige, du skal have? Og det er vi inde. Dem fra Jylland. Okay. Ja, vi er på vej herop til marken, som ligger herop i den anden ende af mappet. Eller, det er faktisk ikke så langt væk fra, hvor jeg var, men stadigvæk op i den anden ende af mappet. Hvilket er up here. Up here. Up her. Heroppe. Så må jeg ind på marken her en gang. Kører lige så stille i min Massey Ferguson traktor her. Det er min Massey Ferguson 698T. What the flip is going on, guys? Så vi er i gang med ligesom at smide den her i gang igen. Den er faktisk ret fyldt op, så jeg må hellere lige tømme tanken en gang. Det kunne nok være en af mulighederne, en af de gode idéer, jeg skulle have fået gjort. Eller hvad nu man lige siger til det. Så vi høster sådan her. Så det synes jeg bare lige, vi gør her. Det synes jeg bare lige, vi gør. Det er også det, vi gør. Så hvad snakker jeg om? I'm drunk. No, I'm not. Jeg er ikke drunk. Jeg er ikke fuld. No, not at all. Not at freaking all. I don't drink. Do you drink? Do you do business? Cause I do business. So what the flip? Okay, so det er en lidt mærkelig episode, der kan jeg forestille mig. Man, that's how it is, and that's how it's gonna be. So we are på vej til dig, julemand. What the flip are you talking about? It's not Christmas yet. But anyhow, we're on our way up here, basically. And you can see right there, we are... What? Hvorfor snakker jeg engelsk? Og you can see her, vi er på vej til... eller på vej til... Vi er i gang med høst her, simpelthen. Og det er sådan meget simpelt, hvis man tænker over det, synes jeg. Da.
Høste, høste, høste. Det er sådan, det er så chill at høst. Det er mega chill, like. Du kører bare rundt her. Se, så vender vi lige rundt her engang. Sådan der. Og så er vi altså på vej opad her igen. Stille og roligt kører vi op ad en mark. Igen, full John her faktisk, mere eller mindre. Full John, full John, John Hitler, full speed til ham. Oh yeah, man nigga. What? You can't say that. You can't say that shit. But I wanna say it, and when I wanna say it, I'm gonna say it. Stop, please stop bothering me, bothering me, bothering me, bothering me. I'm gonna... Det kunne være, at jeg skulle lige sove et par timer. Jeg har virket til at være rimelig træt. Rimelig træt, man. Ja, nu kan vi se, at vi lige vil tage det sidste score her. Og det er sådan set meget, meget perfekt, vil jeg sige. Sådan stille og roligt. Tærsker det op ad. Tungt, hashtag ruller tungt. Yes ma'am, I'm rolling big, I'm rolling heavy, I'm rolling big man. Okay, ja, vi er færdige her. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg har gang i, men jeg tror også, vi er færdige med dagens episode. Hvis I har lyst til at se noget mere Farming Simulator, så kan I slå over på den engelske kanal, hvis I ved, hvor den er. Det er selvfølgelig Tubers Gaming HD. Der er link ned i beskrivelsen til den kanal, hvis I vil tjekke den ud, selvfølgelig. Husk nu at give den her video et kæmpe like, og selvfølgelig også subscribe til kanalen her. Hvis I ikke allerede har gjort det, så må I gerne gøre det selvfølgelig.
Det er nu en gang. Tak fordi I så med. Vi ses i næste episode. Hej hej drenge og piger. Adios amigos.